velkommen til Mad og Naturråvarer. I har sikkert bemærket, at vi har fået et nyt studie. Men det er fordi vores gamle brændte ned i forsøg med at flambere nogle ildfluer. Og desværre røg min assistent A også med i flammerne. Så i stedet for at vi får en mand ved navn Psykopaten, som passer meget godt til ham. Færdig svampe. Okay, det var dejligt. Her er dine pølser. Så ikke jeg skulle gøre det der for dig. Sådan. Her nu. Men nu sætter vi så Psykopaten til at rølle lidt rundt i suppen. Ja, suppe, hvis man kan kalde det det. Og nu skal vi så have nogle sodavand i. Ja, værsgo assistent. Psykopat. Det var fint. Godt. Ja. Og nu skal vi så til at lave vores sprinkles shake. Det vigtigste af alt er, at du skal have 3 hvide sten i og 1 rød. Og så putter du så noget vand i. Bare en lille smule. Meget forsigtigt. Hælder du lidt vand ned i blandingen. Det skal cirka være halvvejs opfyldt. Du lukker den igen, fordi ellers så kan det være, der ryger noget ud af den. Okay. Og så kommer der meget vigtig ingrediens. Rådne chips. Du putter dem ned i gryden, hvis du der kan ramme. Men det går vist meget fint. Og så skal du så tage lidt flade chips. Sådan der. Lige lidt mere. Og så skal der en meget lille sjak ketchup efterfulgt af noget snekrydderi, som vores assistent Psykopaten har været oppe i Mount Everest for at finde. Nå, du hælder lige først ketchup meget lidt. Sådan der. Bare en lille smule. Og så bank lidt på låget for at få noget af det ud, og så skyder det hele i. Og så tager vi så et låg, fordi ellers så ender det med det hele ryge ud over det hele. Vi ryster. Tjekke. Hej. Og så giver vi det til assistenten. Værsgo assistent. Er det en god blanding? Ja, det var godt. Så, nu skal vi så lige have næsten sidste fisk i det jord. Bare en kniv fuld. Bare i. Og så skal du så lige røre lidt rundt. Og så imens, så tager jeg vores ultimative lange rørestang. Fordi at det vi skal til nu, det er meget farligt. Vi skal nemlig have det sidste og alt afgørende ingrediens i. Og jeg bliver nødt til at røre samtidig. Der skete ingenting. Det var dejligt. Ja. Så nu hvor vi er færdige med at røre rundt, så er den ved at være klar. Vi mangler bare en smagsassistent. Og vi mistede desværre vores tidligere smagsassistent, så vi har glemt at fortælle jer, han flomberede også under forsøget med at flambere nogle ildfluer. Ja. Og nu har vi så fundet et låg, fordi nu skal det stå og gære lidt. Nå, men nu er det vist tid til at smage på den. Her er koppen. Så fyld den lige op, du. Nå, så må vi hellere sige trylleordene, for at få den til at smage lidt bedre. Hula mula, sola bula duma, dinse dumse, hula mula hu. Ja, og nu er det så vist på tide at smage på det. I kan også assistenten, han mister Psykopat. Han tager den op til munden. Det kommer nærmere. Han drikker! Og jeg kan se på ham. Han synes, det smagte vældig godt. Nå, men det var så slut af mad af naturråvarer. Tilbage til studiet.